Jeg tror sgu, mit spejlbillede ligger an på mig. Din slemme dreng. Nej, nej, nej! Hvad fuck i helvede laver han? Han er fandme hurtig. Ser du, hvis fire personer fra Dansk Folkeparti får øje på sådan en lille lækker skinke som dig, så er der kun én ting at gøre, og det er at aflede deres opmærksomhed med fingerfaktor. Formår du at gøre det, så øger du din chance for at undgå en skrækindjagende, en opvisende og ikke mindst en dødelig analopsprættelse. Lad mig gætte. Du tænker på brasiliansk rute 6 lige nu, gør du ikke? Nej. Vil du ikke være rigtig sød? Jeg fortæller mig en joke. Har du nogensinde hørt om flødeskum på dåsen? Hvor er det lille mand? Joken ligger simpelthen gemt inde i dåsen. Det er flødeskum. Ej, men helt seriøst, flødeskum på dåse, det er bare motherfucking fremtid. Ingen diskussion. Du er mig lidt tyk, er du ikke? Hold nu bare din fucking kæft, okay? Hey! Den her mand kritiserer min fysik! Der kan du bare se. Jeg er overlegen. Professor, det skal altså lige siges, at jeg lider af stærk skizofreni. Nej, nu skal jeg lige høre, om jeg har forstået det korrekt. Skizofreni? Ja, professor, du ved, at man til tider befinder sig i en situation, hvor du bare ser og hører ting, du slet ikke er der. Du er da rigtig nok en lille fræk bandit. Hvad? Nej, nej, nej! Hej med dig. Jeg kan lide din hat. Ja. Har din mor ikke fortalt dig, at det er dybt ulovligt at ignorere folk på den måde? Jeg er altså helt vild med din hat. Nu skal du høre rigtig godt efter. Nu tager du ikke mit tøj af, vel? Jeg vil tage min fucking hat af for at tage den på igen. Faktisk, min yndlingssuperhelt, Captain Cowboy Co-Rytter, han har en... En hat, der fuldstændig er mand til den, du har på, herre Mr. Dinosaur. Det er godt nok en flot hat, du har på.